I denne video ser vi nærmere på forskellige aspekter omkring tilrettelæggelse og opgørelse af musikskolelærers arbejdstid. Under den gamle arbejdstidsaftale var der fast loft over undervisningstiden, men ikke over arbejdstiden. Man vidste, hvor meget man kunne komme til at undervise, men resten af arbejdsopgaverne, koncerter, møder, egen øvning, forberedelse osv. blev ikke opgjort, og den enkelte lærer kunne i det store og hele bestemme sit eget tidsforbrug. Under den nye arbejdstidsaftale er loftet over undervisningstiden eller over andre specifikke arbejdsopgaver fjernet, så der ikke inden for den samlede arbejdstid er en grænse for, hvor meget den enkelte arbejdsopgave må fylde. Til gengæld skal alt arbejdet foregå inden for den givne arbejdstid, og arbejdstiden skal registreres og opgøres for at sikre, at man som medarbejder hverken arbejder mere eller mindre, end man er ansat til. Der er med andre ord for første gang kommet loft over musikskolelærers arbejdstid. Man kan sige, at en konkret opgørelse af den præsterede arbejdstid, hvad enten den foregår på arbejdspladsen eller derhjemme, er lærerens eneste mulighed for at sikre, at man ikke arbejder mere, end man får løn for, og tilsvarende lederens måde at sikre sig at modtage alt det arbejde, der bliver betalt for. Det er derfor helt essentielt i den nye arbejdstidsaftale, at arbejdstiden tilrettelægges på en måde, så det er muligt helt præcist at opgøre den samlede arbejdstid. Ved manglende planlægning af arbejdstiden på bestemte dage og på bestemte tidspunkter, kan der desuden være vanskeligheder med at opgøre arbejdstiden under sygdom og andre former for fravær med løn. Arbejdstiden beregnes for et år ad gangen. Det er det, vi kalder en normperiode, efter helt entydige regler, og arbejdstiden for den enkelte musikskolelærer hænger naturligvis sammen med ansættelsesgraden. Den præsterede arbejdstid opgøres ved normperiodens afslutning, og det er denne opgørelse, som ligger til grund for konklusionen af, om den enkelte medarbejder har præsteret det korrekte antal arbejdstimer, eller om der har været for mange eller for få timer i det forløbende år. Det nye for os alle sammen på musikskoleområdet er at forstå, at det er alle arbejdsopgaver, som skal kunne indeholdes i den givne arbejdstid. Ikke kun undervisning, møder, koncerter osv. At tænde computeren, opdatere programmer, pakke noder sammen er også arbejde, og det skal foregå i arbejdstiden og tælle med ved opgørelse af arbejdstiden. For at sikre, at dette finder sted, er der en række forudsætninger, som skal opfyldes. Før normperioden skal der ske følgende. Opgaveoversigten udarbejdes af lederen efter dialog med den enkelte medarbejder. Oversigten indeholder de opgaver, som medarbejderen forventes at skulle løse i den kommende normperiode, altså i skoleåret. Der er ingen krav om, hvordan opgaveoversigten skal udformes, men DMPF anbefaler skriftlighed. Så skal tiden planlægges. Lederen udarbejder efter dialog med læreren et egentligt arbejdsskema til læreren, hvor man får at vide, hvornår man er på arbejde og hvornår man er fri. Dette er den egentlige ramme for arbejdet, og alle arbejdsopgaver skal kunne løses i den givne arbejdstid. Man kan aftale forskellige former for fleksibilitet i tilrettelæggelse af arbejdstiden, men det kræver enighed mellem lederen og den enkelte lærer. Hvis der ikke er enighed om fleksibilitet, skal lederen planlægge den enkelte lærers arbejdstid. Det er ikke tanken, at lederen planlægger tidsforbruget til de enkelte arbejdsopgaver, så og så mange timer til forberedelse, til egen øvning, til elev- og forældrekontakt osv. Som leder har man naturligvis brug for at have en måde at finde en fornuftig sammenhæng mellem arbejdstid og omfanget af opgaver til de enkelte medarbejdere. Hvor meget en forberedelse, efterbehandling, egen øvning skønnes nødvendigt til forskellige undervisningsopgaver, hvor meget tid skal der bruges i forbindelse med forskellige slags møder, koncerter og andre arrangementer. Hvor lang tid tager det at gøre undervisningslokalet klar før og efter undervisning. Sådan nogle beregninger betyder imidlertid ikke, at det er aftalt, hvor lang tid der er til den enkelte opgave. En mere detaljeret beskrivelse af det forventede tidsforbrug til enkelte arbejdsopgaver kan med andre ord betragtes som en form for akontoberegning, eller den man får fra elselskabet som grundlag for opkrævningerne i det kommende år. Hvis der opstår situationer, hvor arbejdspladsen får brug for en lærers arbejdskraft i et større omfang, end ansættelsen foreskriver, lader det sig gøre under forskellige forudsætninger. Det vil vi ikke komme nærmere ind på her, men blot henvise til arbejdstidsaftalen. En væsentlig detalje er dog, at alt arbejde, også over- og merarbejde, registreres og medregnes i den præsterede arbejdstid ved normperiodens afslutning. Det er lærerens opgave at forsøge at løse alle sine arbejdsopgaver inden for den givne arbejdstid. Altså med andre ord at arbejde i den arbejdstid, man har fået anvist, hverken mere eller mindre. Måske er det allersværeste punkt at indstille sig på i den nye arbejdstidsaftale. Hvad sker der så undervejs i normperioden?
Vi vender lige tilbage til opgaveoversigten. Der kan jo opstå nye situationer i løbet af et skoleår, som kræver en ændring af opgaveoversigten. Der kan være udskiftning i elever, hold, orkestre osv. Der kan komme forespørgsler om koncerter og andre arrangementer ind, og der kan ske andre ting, som ændrer i opgaveoversigten. Hvis der sker væsentlige ændringer af indhold eller omfang i arbejdsopgaverne, skal dette drøftes mellem lederen og den ansatte, og man skal drøfte eventuelle konsekvenser af den ændrede opgaveoversigt. Det udleverede arbejdsskema, altså komme- og gå-tiderne, kan ligeledes ændres i løbet af året. Læreren skal have besked om ændringer i arbejdstiden tidligst muligt. I de fælles intentioner mellem os og KL, bilag A til overenskomsten, nævnes det, at man opfordres til at tage hensyn til andre deltidsansættelser ved tilrettelæggelse af arbejdstiden. Så her bør der altså også være en dialog mellem lærer og leder, så tingene kan tilrettelægges på en måde, så arbejdet og arbejdslivet kan gennemføres. Lederen skal løbende være opmærksom på den præsterede arbejdstid. Det har flere formål. Dels skal det sikre skolens økonomi, så der ikke viser sig et stort overforbrug af arbejdstimer ved normperiodens udløb. Dels skal det sikre, at den enkelte lærers arbejdstid og opgaver hænger sammen. Hvis det ikke lader sig gøre at nå alle arbejdsopgaver, hvis det viser sig, at kvaliteten af opgaveløsningen forringes væsentligt, eller hvis der er andre problemer med sammenhængen mellem arbejdstid og omfanget af arbejdsopgaver, må læreren henvende sig til sin leder og bede om at få hjælp til en løsning på problemet. Det kan enten være i form af en anderledes prioritering af opgaver, ved at ændre på mængden af arbejdsopgaver, eller, hvis det er muligt og relevant, at enes om en forøgelse af ansættelsesgraden, og dermed den tid, som er til rådighed. Uanset hvad, må det nødvendigvis foregå i en dialog mellem lærer og leder for at blive vellykket. Det er velkendt, at en hverdag, hvor man ikke kan nå at udføre sit arbejde, kan udløse stress, så det er vigtigt, at man sikrer sammenhæng mellem tid og arbejdsopgaver. Vi forestiller os, at musikskolelærere er særligt udsatte for denne risiko her i overgangen fra den gamle arbejdstidsmodel til den nye. Så det vil vi gerne opfordre til, at man viser særlig opmærksomhed. Når arbejdsåret, normperioden, er omme, er der igen nogle ting, som skal klares. Først nu kan resultatet gøres op. Er der arbejdet for meget, for lidt eller lige præcis som der skulle? Hvis man bliver ved billedet med elselskabet, svarer opgørelsen af den præsterede arbejdstid til den årlige måleaflæsning af elforbruget. Først der ved man, om man har betalt for meget eller for lidt, eller om forbrug og akontoindbetalinger stemmer overens. Hvis der er tale om over- eller merarbejde, er der særlige regler for, hvordan det kan håndteres. Dem vil vi ikke komme ind på her, men blot nævne, at de kan ses i arbejdstidsaftalen. Det er også vigtigt at vide, at eventuelle timer, som ikke er afviklet i normperioden, altså hvis en lærer har arbejdet mindre end ansættelsesgraden foreskriver, ikke overføres, men er væk ved normperiodens afslutning. Her hører sammenligningen med elselskabet altså op. Ikke afviklet arbejdstid i normperioden er tabt og kan ikke overføres til næste år. Det er naturligvis her, at lederens løbende overblik over den præsterede arbejdstid vil vise sig at være væsentlig, hvis man skal undgå forskrækkelser. Hvis mange lærere har arbejdet mindre, end de er ansat til, er skolen gået glip af arbejde, som man har betalt for. Hvis lærerne derimod har arbejdet for meget, vil der være et økonomisk efterslæb at indhente. Her kommer nogle punkter, som DMPF mener, man skal lægge særligt vægt på. Alle arbejdstimer skal være beskrevet på bestemte dage og bestemte tidspunkter. Når vi siger alle arbejdstimer, mener vi det helt bogstaveligt. Man skal som musikskolelærer vide dag for dag i løbet af året, om og i givet fald, hvornår og hvor man skal møde på arbejde, og hvornår man kan regne med at forlade arbejdspladsen. Også selvom man aftaler, at den planlagte tid er omfattet af en fleksibilitet, både omkring det tidspunkt og det sted, man rent faktisk udfører arbejdet. Dette kan gøres ved at lægge et fast ugentligt arbejdsskema, og derefter tilføje særlige arrangementer, koncerter, øveture, møder, tjenestrejser osv., hvor det er aktuelt. Det væsentlige er, at det samlede timetal for normperioden stemmer overens med timetallet for den enkelte medarbejders ansættelsesgrad. Der er ikke noget krav om, at al arbejdstid er nøje beskrevet fra årets start, men både ved den første tilrettelæggelse af arbejdstiden og ved de ændringer og tilføjelser, som kan komme i løbet af året, må der være en dialog mellem leder og lærer om, hvad der er muligt i forhold til eventuelle andre deltidsansættelser. Vi har i det første år med den nye arbejdstidsaftale set en tendens på nogle skoler til at efterlade en større pulje af timer ved årets start, og vi må konstatere, at dette opleves som en stor stressfaktor for de lærere, som er udsat for det.
Vi opfordrer derfor til, at man planlægger så meget som muligt ved årets start. Der er ingen tvivl om, at rigtig mange både lærere og ledere sætter pris på den fleksibilitet, som der hidtil har været omkring lærernes arbejdstid. Det lader sig da også sagtens gøre at sikre lærernes arbejdstid uden at miste fleksibiliteten, hvis man kan blive enige om konditionerne. Dette beskrives nærmere i arbejdstidsaftalens bilag A. Hvis man eksempelvis har 3 timers arbejde tirsdag formiddag, kan det aftales, at det står læreren frit for at placere disse 3 timer på andre tidspunkter, men at de tæller med tirsdag formiddag, når man opgør arbejdstiden. Tilrettelæggelsen af arbejdstiden betyder, at læreren rent faktisk har fri uden for arbejdstiden, og ikke kan forventes at stå til rådighed for arbejdspladsen eller at udføre arbejde af nogen form uden for arbejdstiden. Her viser vi et eksempel på et arbejdsskema for en bestemt uge. Her ved man som lærer præcis, hvornår man skal møde på arbejde og hvornår man har fri. Som det fremgår, har lærer og ledere været enige om, at en del af arbejdet kunne udføres i hjemmet. Her er også aftalt en fleksibilitet omkring tiden i de blå felter. Det kan fx være, at man har aftalt, at læreren har lov at placere disse arbejdstimer på andre tidspunkter, men at tiden uanset hvad tæller på det tidspunkt, som står i skemaet. Det er med andre ord en fleksibilitet, som læreren råder over. Vi anbefaler, at man i sådan nogle tilfælde holder arbejdstiden nogenlunde inden for en uge ad gangen, så man har mulighed for at bevare overblikket. Det er i den forbindelse vigtigt at være opmærksom på, at en lærers egen mulighed for frit at omlægge en del af arbejdstiden ikke kan udløse ulempegodtgørelse for arbejde efter kl. 17 eller weekendgodtgørelse. Disse godtgørelser udløses for arbejdstid, som lederen har fastlagt eller godkendt. Vi har lagt nogle andre eksempler på hjemmesiden, som du kan finde i disse links, og du er jo som altid velkommen til at kontakte sekretariatet for yderligere information og vejledning.